I kemi vil jeg gerne komme ind på vandmolekylets opbygning, både fysisk og kemiske egenskaber. Jeg vil komme ind på ionforbindelsers opbygning og ionforbindelser, om det kan blive opløst i vand. Jeg vil analysere de 3 ioner og finde ud af, om de er nemt ved at blive udvæsket fra jorden. Vandmolekylets opbygning er H2O, hvor totallet er sænket og står mellem H og O. Det vil sige, at stregeformlen er det H-O-H. H2O det har et O, som er oxygen, og har 2 H'er, som er hydrogen. Hydrogen har en positiv ion, hvor hydrogen har 6 elektroner i den yderste skal, som gerne vil opnå en stabil ædel struktur. Vandionerne har både positive og negative sider og er et molekyle. For at finde ud af, om det er polar eller upolar, så finder du ud af, hvad oxygens elektronaktivitet er, og den er på 3,5, hvor hydrogen er på 2,1. Du tager de 2 tal og minuser, og så er den på 1,4, og i tabellen vises der, at den er polar. Ved den fysiske egenskaber, eller egenskab, er der 3 tilstandsformer i H2O. Altså når isen, som er i fast form, opvarmes til 0 grader, så kaldes det smeltepunktet og bliver omdannet til en flydende form. Ved et atmosfærisk tryk ligger vandets kogepunkt på 100 grader, og hver 10 meter man så går op, kaldes et atmosfærisk tryk. Frysepunktet er på lige under 0 grader, som gør, at det fryser til is, så hvis solens stråler står nede på søens overflade, som er is på, så stiger der vanddamp op fra isen. Ionforbindelsesopbygningen, altså det vil sige, at et metal og et ikke-metal, som sætter sig sammen, eller de sætter sig sammen, og det kaldes derved en ionforbindelse, og det vil gerne lige en ædelgas. En simpel ion har et atom, som har en ladning. Det kan fx være K+, eller altså Mg2+. Det er sammensatte ioner, som har flere atomer, der binder sammen og har en ladning, som fx NO3-. Et atom, som har en positiv ladning, vil gerne afgive elektroner, hvor modsat en negativ ladning vil gerne optage elektroner. Ionforbindelser, som opløses i vand, altså lige for at kortslutte det, eller for at fastlægge det hele, så S, det er fast stof, AQ, det er opløst stof. Det vil sige, den her med, ses her, det er natriumklorid, som er en fast ion, der står S. Når man så skiller dem ad, så står natrium for sig selv, og det er AQ, fordi det bliver opløst, og ligesom klorid, så bliver det også opløst, og derfor hedder det AQ. Vand, det har som sagt både positive og negative sider, altså ender. Og hvis du har et vandgitter, og du har mange positive ioner, som går sammen mod en negativ ion, så bliver det skilt væk fra gitteret, ligesom det er omvendt. En ionforbinding er en kraftig binding, og efter nedbrydning af iongitter, så kræver den her ion meget energi, eller kræver det mere energi, L, det er et let opløst ion, og T, det er et tungt opløst ion. Det vil sige, at alle jordpartikler, de er negativt ladet. Disse nedstående ioner er næringsstoffer for planter, og specielt NO3, det er det, som der kan skabe algevækst. PO4, 3-, det er fosfor, og det er det, som har størst sandsynlighed for at danne tungt opløselige ionforbindelser, og vil derfor have svært ved at blive udvasket fra jorden. Dog så har det en negativ ladning, som gør, at den vil blive udvasket væk. NH4+ er anemonium, og det er en positiv ladet, og vil derfor tiltrækkes af de negative jordpartikler. Dog er det oftest let opløseligt, men vil have sværest ved at blive udvasket væk fra jorden. NO3-, det er nitrat, og nitrat det er negativt ladet,
og udstødes derfor af de negative jordpartikler. Derfor er det let opløseligt, som altså AQ, og vil have lettest ved at blive udvasket fra jorden.